Første fredag i måneden, der har Superbrugsen i Astenscenteret, der har de en treretters menu. Og samtidig så er desserten is fra Frederiksberg Chokolade. Odsherreds spisehus, madhus, ligger i Astenscenteret. Det må være skønt om morgenen at fylde disken op. Men det er det også. Altså, det er dejligt at have et stort bredt klientel af kunder, som alt, så der er lidt til alle, om du er til en bøf i dag, eller et godt stykke smørbrød, eller bare en lidt finere håndmad. Og så har I mange specialiteter. Konkurrerer I om at finde på noget nyt hver dag? Næsten. Altså, vi vil jo gerne prøve at lave noget nyt til kunden, for at være inspireret, når de kommer ned i vores butikker. Blandt andet med vores færdigretter. Der kører vi meget med kartofler ud fra Larmefjorden af, som vi fylder med alle mulige forskellige grøntsager fra grøntenafdelingen af. Og så er det med noget kylling, eller det kan være med hakkebøf og så videre. Noget, som er hverdagsrelateret til folk. Så ligesom du får noget forskelligt at spise derhjemme, så du ikke sidder og spiser begge så meget hver dag. Ikke? Og så har I også en pølsemester. Ja, vores pølsemager, ja, Leif, ja, men han laver jo 12 på forskellige slags spejepølser, og når vi kommer en måned længere frem, så er vi i gang med vores grillpølser, og der har vi 8 forskellige slags, og den nyeste, vi har 2 nye, den ene, der hedder Djævlegriller Vold 2.0, den skal jeg ikke selv spise, og så har vi Tour de France grillpølsen, som bliver omdøbt til nordisk grillpølse. Vi er her, fordi I har en træretters menu første fredag i måneden. Ja, og der er Lisessen, de laver grønne asparges i butterdej fra bæren af, og så har vi nogle flødeost og noget serrano-skinke. Og til hovedret, der har vi en oksemørbrød, vi har vendt i Dijon-sennep, friske krydderurter og bacon crumble. Så laver vi nogle hvidløgsmarinerede kartofler med ost og noget bacon, som kartoflerne kommer ud fra Larmefjorden. Så laver vi hjemmelavet cognac-sauce, og så hjemmelavet broccoli-salat helt fra bunden af. Og til dessert, så har vi vores nye skud på stammen af Frederiksberg i chokolade, som giver isen. Vi har jo nogle dagligbruser også, og der kan vi jo ikke levere isen til, så der har vi konditoren indover, og hun laver sådan nogle lavkastninger, så de også får en træretters menu derude. Og prikken over i det, så har Jesper, vores sommelier over i vinbutikken, han kommer med vinudvalg til alle tre slags, så kunderne virkelig kan gå herfra med en ordentlig ret.